Jeg er i dag triatlet og har lige kvalificeret mig til VM på Hawaii, som skal foregå om 3 uger. Jeg er tidligere professionel cykelrytter og har blandt andet deltaget i Tour de France tilbage i 2003 sammen med Team CSC. Og i dag der bor jeg i Spanien, og jeg lever af at lave cykelrejser og triathlonrejser for glade danske cykelturister. Det jeg kan se, der er sket med min krop de sidste 5 år, efter jeg er begyndt at både drikke hydrogenrigt vand og så nu også inhalere hydrogen, det er, at jeg faktisk de sidste 5 år er blevet stærkere og stærkere. Og jeg kan se på min krop faktisk, at jeg er blevet stærkere. Og helt præcis kan jeg se det i tal. Når man cykler, så snakker man om watt og watt per kilo. Og på et tidspunkt der fik jeg fat i nogle gamle testresultater fra, da jeg var helt ung. Faktisk var 19-20 år og kørte på banelandsholdet for cykling og trådte det. Nu snakker jeg meget teknisk, men mest til cykelryttere. Trådte det, der hedder 6,2 watt per kilo i en 5-minutters test. Og det kan jeg faktisk stadigvæk den dag i dag, selvom jeg er 51 år, kan jeg stadigvæk træde 6,2 watt per kilo. Og det er faktisk noget, der skete efter jeg begyndte at inhalere hydrogen, der blev jeg stærkere igen. Jeg kunne mærke stille og roligt efter de 40, at det begyndte stille og roligt sådan at gå ned ad bakke. Men efter jeg begyndte at inhalere hydrogen, er det faktisk vendt og gået op ad bakke. Og nu er det så stagneret, men det er også meget normalt, fordi nu er jeg ligesom nået det niveau, jeg havde, og det som måske bare er mit topniveau, men som 51-årig er det faktisk meget sejt, synes jeg selv, at kunne køre de samme watt, som jeg kunne, da jeg var 19-20 år og kørte på landsholdet.